Jeg hedder Martina, og jeg kommer fra Online Hund. Vi har lavet et nyt produkt, der hedder skræddersyet hundetræning. Du kommer af 5 omgange, og det varer 1,5 time. Og du træner sammen med mig og selvfølgelig din hund. Jeg hjælper jer med at have teknik og timing helt i orden. Fordi det kan være sådan en lille ting, man gør forkert, før det ikke lykkes for jer. Det kan være, at din hund den trækker. Den kan ikke styre sin impulskontrol. Den gør andre hunde. Den kan måske ikke lide andre hunde. Det kan ikke være alene hjemme. Ja, der kan være mange ting. Så finder vi ud af sammen, hvor er I, og hvor, altså, hvad kan I? Og så tager vi den derfra, og så mødes vi. Vi finder ligesom ud af, hvor er vi, og hvad gør vi. Så jeg håber at se dig, din hund, så vi kan få en god og høflig familiehund.